har vi et spørgsmål fra BlueSap3326, som spørger, har du lange negle? How should I put this? Nej, det har jeg ikke. Altså, jeg har haft den der dårlige vane med at bide negle lige siden jeg var helt lille. Og ja, det er virkelig en svær vane at komme af med. Jeg har prøvet så meget for at komme af med den, men det er ikke lykkedes endnu, og mine negle er stadigvæk, bliver stadigvæk smadret hele tiden. Desværre. Det er nok en vane, der kommer af med forløbig, så det, jeg har ikke lang negle der. Håber du har svaret på et spørgsmål, link går tager ned på en flere spørgsmål, så vi skal på YouTube, eller link et videosvar.